gør mig en lille bit smule ydmyg, vil jeg sige, når jeg ser på de, der ellers har fået den. Startende med Niels Bohr, og så adskillige andre af den kaliber. Det kan jeg jo ikke lige hamle op med, men jeg kan jo gøre mit bedste her. Jeg er jo teoretisk fysiker, det betyder, at det vigtigste, vi kan gøre, efter min mening, det er at prøve at formulere nogle teorier, nogle begreber, der gør, at vi kan forstå sammenhængen i alt det, vi ser omkring. Altså det er det højeste, man kan opnå. Og det er meget et spørgsmål om at tage noget meget komplekst, og så prøve på at uddrage essensen af det. Det vi prøver at forstå, det er, hvordan faste stoffer kan bruges som katalysatorer, det vil sige til at kontrollere, hvordan kemiske processer foregår. Altså, vi prøver meget at se, om vi kan bruge de teoretiske metoder, som vi udvikler, til at forstå, hvordan vi kan omdanne CO2, vand og energi fra enten solen eller vind til brændstoffer og kemikalier. Hvis vi kunne gøre det, så kunne vi erstatte den olie og gas, vi i dag pumper op, med en bæredygtig cyklus. Det vil sige, at den CO2, vi udvikler, når vi brænder det af, den bruger vi igen til at lave brændstoffet, og på den måde bliver der ikke nogen nettoudledning af CO2. Jamen altså, det jeg håber på at kunne bidrage bare en lille bit smule til, det er, at vi begynder at kunne finde sådan nogle bæredygtige løsninger på produktion af brændstof eller lagring af energi, og også produktion af alle de kemikalier, som vi bruger. Altså, det ville være rart, hvis vi kunne gøre det på en anden måde.